alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal jeg være fanget i det her kælderrum i 24 timer. Hey! Hey! Lad ud! Hey! Kan du så lukke ud, Elias? Men jeg og Rebecca husker altså at være låst inde i det her kælderrum i 24 timer. Og jeg er faktisk den eneste, der har nøglen til at kunne låse hende ud. Okay, som I kan se, så er der ikke særlig meget plads, så jeg tror, jeg vil lige prøve at rykke lidt rundt på tingene, så jeg har lidt mere plads. Hvad, er du ved at bygge dig en lille rede henne? Jeg tror, at jeg har lavet en lille hyggelig mur, og se, hvor der er en lille mur her! Ej, hvor bliver det hyggeligt. Vi skal lige huske de andre ting her. Vi skal have fundet en stikkontakt. Vand, men jeg skal selvfølgelig ikke drikke for meget vand, for så skal jeg tisse. Men det har jeg også tænkt på. Vi har en tissespand med. Det vigtigste. Rødpude og dyne. Hvad har du der, nøglen? Hey, hvor blev den nøgle af? Så må du se, om du kan få fat på den, jo. Du har bare hentet den nøgle. Elias! Elias! 24 timer! Som I kan se, så er klokken 11 nu. 24 timer. Okay, man kan kun sige 23 timer, 59 minutter og 59 sekunder. Jeg kan se, at der er ikke noget net hernede. Er der ikke noget net? Nej. Godt, du fik downloadet en masse film, hva'? Ja, for en sikkerheds skyld downloadede jeg lige nogle film. Ja. Nå, vi ses, skal du? Vi ses. Hvorfor en hul tager vi? Ja. Bille. Nej, det føles mærkeligt, det her. Finder mig som en fange. Så er Elias gået, og jeg har nu 23 timer, 56 minutter og 18 sekunder, før jeg må forlade det her kælderrum her. Jeg kan lige præcis sidde med benene strækt. Jeg tror lige, jeg vil prøve at lave en væg her, hvis der lige kommer nogle mennesker ned, så det er lidt pine, hvis de kan se mig. Så har jeg en lille fin væg her også. Nå, jeg tror, jeg vil til at se noget serie. Jeg har downloadet afsnit af min yndlingsserie lige nu ned på min mobil. Ja, hvis I gerne vil vide det, så er det serien Revenge. Jeg ser lige nu, den er rigtig god. Prøv lige at se, hvor smart. Jeg har lige fundet en lille holder til min mobil. Som I kan se, så har jeg sørget for at tage hyggetøjet på. Og selvfølgelig har jeg valgt en dag at gøre det her på, hvor solen skinner og vejret er mega dejligt. Det har det selvfølgelig været i noget tid, men stadig, det er lidt ærgerligt at være fanget. Men ja, som I kan se, så har jeg fået pakket en masse ting. Det er selvfølgelig de mest nødvendige ting, som jeg så nu har fået plads til inde i mit lille rum her. Altså, det her, det er legit det eneste plads, jeg har. Altså, wow. Og min udsigt, det er ligesom bare andre buer. Og så har jeg selvfølgelig også smurt en madpakke til frokost her, hvor jeg skal have en bolle, og jeg skal have en rugbrødsmad. Og så må vi se, så håber jeg lige, at han måske kommer ned med noget aftensmad i aften. Nu må vi se, om vi er heldige. Der er kun gået halvanden time. Nu skal I se, hvad jeg har fundet. Ej, hvor er jeg lille. Jeg er lige der. Det er mig, det der lille mærkelige sæt tøj der. Så er der et andet billede her. Se mig lige mit lille cowboy outfit. Ligner lidt en dreng, faktisk. Se lige en lille grinebider her, der har været i bad. Det er nok derfor, jeg kom i bad. Flødeboller over det hele. Det er mig, den lille røde dragt der på den lille bitte pony der. Og det tror jeg så var nok for billeder i dag. Kan I høre det? Det lyder nogen, der tisser og skyller ud. Okay, jeg har prikket et lille hul her, så nu skal vi bare have suget lidt ind og høre, om det lyder sjovt. Hallo? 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 Jeg synes altså ikke, det virker særlig godt. Eller er det bare mig? Var der noget der? Vi prøver igen. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Og i dag skal jeg være fanget i det her kælderrum i 24 timer. Wow! Man kan i hvert fald se, at ballonen er blevet mindre. Hvis I synes, den her video er sjov, så husk at give videoen et kæmpe like. Øv, der er ikke mere! Man begynder hurtigt med at kede sig hernede, så nu tager jeg bare en lille smule mad. Mm. Okay, jeg snupper også lidt en anden hat lidt, og så stopper vi. Jeg tror, jeg vil til at tage en lille lur. Klokken den er snart 3, men det er irriterende, for jeg kan ikke strække benene, så jeg skal ligge sådan sammenkrøbet her. Okay, så klokken er nu 3:30. Jeg har sovet bare en times tid. Der er en masse mennesker, der går rundt her i kælderrummet og sådan noget, så vågner man altså lidt. Der er bare ingenting at lave.
udover selvfølgelig at se serie. Jeg kan jo ikke strække benene ordentligt, så jeg overvejer lidt, om jeg skal flytte de her kasser. Her er han, hvor jeg er nu. Meget bedre. Prøv nu at se her. Det er lidt mere besværligt, end man lige skulle tro det her. Wow. Så er mit lille fine rum blevet opdateret her, som I kan se. Så kan jeg nu ligge ned. Oh, det var hårdt. 18 timer og 41 minutter tilbage. Se, hvem jeg lige har fået på besøg. Hej, skat. Hej. Hvor er det sindssygt, at jeg står her uden nøglen. Men altså, jeg har holdt lidt øje med tiden, fordi jeg er så lidt bekymret for dig hernede, ikke? Ja. Har du tisset nu? Nej, jeg har ikke tisset nu. Har du tisset i 4-5 timer? Nej, men jeg skal snart tisse. Og jeg hygger mig også sindssygt meget. Det er så rart. Der er helt stille. Hey. Det er så fantastisk. Der er ikke nogen, der snakker i baggrunden, og der er ikke nogen. Men jeg savner dig også. Det var dejligt lige, at lige kom forbi. Så har jeg lavet et lille toilet her. Og noget sprit, så jeg kan spritte mine hænder i bagefter. Tror jeg ikke, jeg kan holde mig mere. Dejligt. Hej. Hej, ja, vil du lige lukke op en gang, du? Se lige. Oh, han har lavet spaghetti kødsovs. Jeg tror, det er den flotteste ret, jeg nogensinde har lavet. Vær så skud. Jeg skal selv op og spise nu, du. Tak fordi du også lige tager dig af den der. Så er Elias kommet med aftensmad. Det er varmt. Varmt. Nu går det nok sødt af ham. Nå, jeg spiser færdig, og så ses vi bare igen, når jeg har noget lidt mere spændende at lave. Mere mad! Der er ikke mere mad. Nå, jeg tænker, det er tid til en lille update herfra. Klokken den er 8:30. Men jeg tænkte, for at få tiden til at gå, så har jeg set en TikTok, hvor man kunne krølle sit hår med sukker. Så jeg tænkte, det kunne jeg lige så godt bruge tiden på nu og prøve. Og så kan vi jo se i morgen tidlig, om jeg har fået krøller. Jeg har taget masser af lange par sukker med, og så er det bare at vikle håret rundt om sukken. Jeg tror faktisk, man putter flere tørre hår ind i samme. Så, og så gør vi bare det i resten af håret. Okay, det ser lidt mærkeligt ud. Nu ser jeg nok bare lidt videre på min serie, og så går jeg nok bare i seng. Så skal make-up'en også af. Hvor er jeg lækker. Klokken den er nu 11, så jeg tror, at jeg smutter i seng. Jeg bygger mig selv et lille tag, for at sensorne i lokalet ikke rigtig vil blive aktiveret, men det gør de til alligevel på grund af. Det er blevet helt mørkt heldigvis. Det er altså ret uhyggeligt. Der er ret mange lyde hele tiden. Jeg ved godt, mange af lyden de kommer fra toiletter, der bliver skyllet ud, men stadig. Jeg kan godt fortælle jer. Forfærdelig nat. Men det er mest på grund af de her lorte sokkekrøller. Klokken den er 9. Au. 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 Oh. Lad os prøve at få de her sokker ud af mit hår. Au, kom nu. Prøv lige at se. Det er da meget flot. Okay, det er den tid igen. Det er tissetid. Dejligt. Og lige nu aner jeg ikke, om jeg rammer eller jeg ikke rammer. Sådan der. Wow, jeg har godt nok fået fyldt den godt op. Nu har jeg ikke rigtig gennemtænkt det her 100%, for jeg har ikke rigtig taget morgenmad med. Så jeg har kun det her at spise til morgenmad. Og jeg vil sige, at efter jeg spiste alle de der frugt i går, så har jeg overhovedet ikke lyst til et æble lige nu. Jeg har mere lyst til sådan en bolle eller noget mere tyk i. Forstår du, hvad jeg mener? Wow. Stativ, kasket. 1 time, 9 minutter. Sidste minut. Så skat, er du klar? Kan du klare det? Så dejligt at komme ud. Jeg vil ud. Ja. 3,
2, 1. Nu! Los op for pokker! Los op! Du er åben. Du er fri. Du er fri. Oh. Wow. Kan du strække den ud og lige? Woo. Ja, det er fedt. Så er jeg endelig sluppet fri, og det er så dejligt endelig at være ude. 24 timer klaret. Tjek. Tak for denne gang. Og vi ses aldrig igen. Det var alt for den her video. Jeg håber, I synes, den var rigtig god. Og så ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah.